den hæderlige by Hellerup. Byen, der oser af succes, og byen, der producerer nogle af de bedste individer i vores samfund. Og når man snakker om de absolut bedste individer i samfundet, så kan man jo ikke undgå at snakke om mig, Mr. Universe Pete Phoenix. Den absolut bedste wrestler i dansk wrestling. Hellerups stolthed. Men selv i Hellerup, der er der klasseforskel. Fordi det er ikke nok nu om dage at have penge. Det handler til gengæld om at komme for penge. Og det handler om at komme for gamle penge. Ægte klasse, ja. Ægte klasse, det er noget, som Eli Castle, du ikke ved, hvad er. Jeg er her i dag for at redegøre over for dig, hvorfor det var, at jeg kostede dig NEW Championship. Og det gjorde jeg, fordi at folk som dig, I fortjener ikke at være NEW Champions. Folk som dig kommer aldrig længere i livet end til bunden. Og jeg har hørt, hvad du siger om mig, Eli. Jeg har hørt, hvad du har sagt. Men det rører mig ikke. Og ved du hvorfor? Fordi jeg er den absolut bedste. Og fordi jeg er bedre end dig. Jeg beviste sidste show. Jeg slog dig. Og hvad gør du? Du angriber mig som den kujon, du er. Som folk som dig gør efter kamp. Men det er fint. Det er fint. Fordi den 20. maj, Eli, er jeg tilbage i Nordic Elite Wrestling. Og den 20. maj, Eli, er det dig og mig, hvis du altså tør. 20. maj, Eli, sørger jeg for, at folk som dig, de... Hallo? Hej, far. I møde? Jo, det kan vi, jo, jeg er på vej. Det kan vi sagtens.